So I'm here now in the Hillerød Hospital because yeah, I have this. I mean, my legs and my arms was a little bit. I mean, there's some fluids on it. So last night we decided to, Mika and I decided to measure my blood pressure, and it's a little bit high on my normal blood pressure. So I called the hospital, and they said that I have to be in here so they can measure also, so they can take a test on my blood. And then they decided that I have to sleep in here already. So they are planning to induce my pregnancy, my labor, instead of having it normal, because it might end up in a preeclampsia. So here I am now, waiting for my breakfast. It's a nice room, and I just had my enema, so I'm kind of empty on my stomach. I also made boo twice last night, and I didn't sleep so much, so I sleep maybe 3 hours all, so not so much. So let's hope that I have energy later. Let's see. I haven't eaten. I only ate sandwich last night. So we have croissant, rosmør, apple. Har han bevæget sig her til morgen? Ja. Med lidt mad Ja, i med maven? mad, ja. Ja, godt. Jeg vil bare gerne lige sikre mig, hvordan han står hernede. Så den her, den måler, hvordan din livmor ligesom arbejder, ikke? Om der er nogle vejer, eller ja, contractions, præcis. Det er mest dit ordforråd på dansk, du føler, eller sådan, du forstår fint, når vi snakker, ja, altså, okay, godt. Det er bare sådan, at vi ikke siger noget, som du lige misser, eller sådan, ja. And baby, I love mom. Yeah, in just a second they will rupture the water, so I have to work mentally in my head that I will get the pain soon. Yeah, so dessverre forklarer det på engelsk. Sådan der. Så prøv. Nu bliver du filmet. Kan du Ja. Godt. Jeg mærker lige, at jeg kommer med det der rør nu. Ja. Er du klar? Det er godt. Ellers så kan du sige stop. Ja. Kommer en masse vand. Tag lige noget blot til mig. Har du godt med maven? Hej Mette, jeg har lige taget vandet. Ja. På en helt normal hjertelyd. Ja. Klart vand, der kan lukke masser af vand ud. Jeg tror, den sidder i... Jeg synes, den er forsvundet lidt op i siden. Måske sidder den i mor, tror jeg. Den sidder i mor, fordi der er en fri tand. Så kan du komme op igen. Eller du må også godt stå lidt, hvis du vil. Der er ikke noget. Og den næste, den står lidt. Jeg spiser bare. Så får jeg alt energi.
Kan du mærke, at der siver lidt vand? Nej, det er bare, det går lidt ondt. Ja, var det tyngre? Ja. Ja. Så. Ej, du skal tage på tanden der. Og den har du selv. Du har selv styr på det. I just went to the toilet and pee, and I feel like I pee again, some like a normal, like my bladder can hold a lot of fluids again. Så det er dejligt. God og kunden. Sådan der. Så fylder jeg kammer. Dertil. Og så holder jeg den bare. Det vi gerne vil have, det er, at der ikke er noget luft i det her stykke. Yeah, I'm just here just to eat. I just ate breakfast. Now I'm eating lunch. Yeah, I think I have a really nice toast. Really thick cheese. Hvad tænker du? Kunne du tænke dig, at vi bevægede os lidt? Eller har du brug for at tænke, nu samler vi alle de kræfter, vi kan, fordi de er ved at begynde måske så småt at komme? Jeg kan sige lidt. Du kan godt bare sidde lidt. Ja. Ja. Helt fint. Ikke sødt. Man mærker mig. Og så er der en... Ja, det er beskriftet, der jeg tror, hvis du skal vurdere det, kan vi nå 19, eller kan vi ikke nå. Ja. Kommer han lige om lidt. Og præsten op 161 over 91. Jeg tror, vi føder. Så hvis vi skal have trondate, kan så skal afdelingsjommeren komme ind med det. Slukker vi troppen. Det er skrevet på papiret. Men det er så fint. Du har skrevet. Hvor er det godt. Godt, dig. Hvad er det tager det sidste her? Super flot. Super godt. Ja, så får jeg presset med. Jeg har bare presset med. Jeg har kroppen fortæller det. Jeg har presset med, det var min gang. Jeg tror, jeg tager det hver 10 minutter. Det kan jeg så godt være mester for. Jeg kommer lige igennem her. Kan jeg bede noget salvand og skyld efter mad? Ja. Jeg har givet 5 milligram. Og noget salvand. Du mærker bare din krop. Du må gerne presse med, hvis du ikke kan. Ja, super godt. Super godt. 161 over et eller andet. Sådan. 100. Ja, du kan mærke det. Svir, fylder, spænder hernede. Super godt. Nå, det skal være til at skylde. Ja, godt. Vi har et paper, der næsten Ja, godt. Tak. Jeg trækker lidt snoren. Diane. Du gisper. Gisper. Ikke helt endnu, men Nå, undskyld. Jeg synes, du sagde en krone i kæmut. næsten. Så gisper vi Det også. kommer sådan. Så gisper vi. Jamen, det er der. Det er mig varme klude. Så godt. Så kan du hente varmeklude. Han kommer nu. Prøv at give et pres mere, Diane, hvis du har ved. Der er jo ikke noget vand i den her, du har givet mig. Nej, jeg fik ikke troet det op. Ja. Til dig. Det var det, jeg var med. Jeg troede, du havde. Nej. Diane, du må rigtig gerne prøve at give et pres, faktisk. Gispe. Igen. Gispe. Flot, det sviger spænder. Det er rigtig godt, det du gør. Du gør det flot. Gispe. God plads til ham. Gispe. Åbn godt op. Gispe.
Så har du født hans hoved. Så er hans hoved her. Det ser godt ud. Sådan. Godt. Godt. Kig herned, min ven. Kom. Diane. Prøv at se her. Tillykke. Så kan vi lige tage den der. Ej, hvor sådan. Sådan. Silje. Ej, hvor godt. Ja, han er meget. Jeg glemte, hvor små de er måske. Ja. Der blev du helt forskrækket, du kom så hurtigt. Du får et nyt håndklæde, så vi vil have et håndklæde til. Ja, Vivian, der tog du fusen på os, Vivian. Eller, Vivian, du tog en fusen, du gør det. Nej, hvad skal Kan du lige numsen en gang her? Jeg ved godt, det er lidt svært. Det var så godt, det gik så stærkt. Det var ja. Han fløj lige. Ja, han har det så godt. Er du okay? Prøv at putte noget gel ind. Så kan du se. Vi skal lige have den her til at se. Sådan der. Putte gel på. Nu sidder den så fint. Nej, hvis du sprøjter det ind, så er det bare så er det nemmere at se. Så har han sin egen navn. Så kan man simpelthen tænke, det ser rigtigt ud. Falder af, ikke? Jo, det er i hvert fald, da jeg bare Du må din blære hele tiden, ikke? Det kender du. Jeg tror, du skulle have sat den der til. Sat den der på. Ja, det er bare godt. Kan vi jo have en lidt for bred til at stå derovre? Ja, det tror jeg, den er. Skal være. Du kan dufte.